Hej og velkommen til Pommes Korte. I dag vil jeg fortælle lidt om XSplit Broadcaster, som jeg bruger til at optage mine videoer med. Det er et gratis program til at optage på webcam, men det er også mulighed for at kan optage ind fra dine spil og dit skrivebord. En lækker funktion programmet har også, det er, at når du optager, så kan du optage direkte på din harddisk, men du kan også optage direkte til YouTube, og du kan lave det, der hedder en livestreaming, både på YouTube og det, der hedder Twitch, som er integreret i det. Programmet er gratis, men det koster ca. $5, så vil jeg huske, om måneden, hvis man vil have alle funktionerne i det. Og det er sådan noget som at integrere med Skype og andre programmer. Men lad os huske over på det hjemmeside, så jeg kan se, hvordan det bliver hentet. Heroppe på hjemmesiden, der er det meget enkelt. Det er at gå op og trykke under produkter. Og så må vi se, hvordan den kommer. Så kan man også trykke her på download. Mit net, det gør helvede til. Det kom der. Derefter så kan man gå ned og trykke her på Download XSplit Broadcaster, og så få det installeret, og det er bare at følge guiden under installationen. Det er så enkelt, så det kan være. De har også det, der hedder XSplit Gamecaster. Det er i bund og grund det samme program som Broadcasteren, men er beregnet til ind i spil og have din genveje, så du kan stoppe din optagelse, starte din optagelse, tænde og slukke på webkamera med mere, mens du sidder og spiller. Så ind på xsplit.com, tryk på Download. Ja, her er programmet installeret på computeren. Lad os prøve at se, hvad der sker, når vi trykker på tilføj eller add. Og så vælger vi en mediefil. Det kan være en baggrund eller noget. I mit tilfælde her, der vælger jeg så min introvideo. Og den har vi så her. Den gør vi så lige til fuld skærm. Ved at trække hjørnerne op med den. Og få den ud på plads. Sådan der. Det vi så også kan nu, det er, at man kan tilføje for eksempel sit webkamera. Hej. Her er jeg. Og den kan man selvfølgelig opdatere, hvor man har lyst til. Og det er utrolig enkelt. Den kan man have til at sidde her, mens man sådan her. Sådan. Så har man en lille baggrund, for eksempel. Jeg kan også gå ind og sætte min baggrund til at køre loop. Sådan her. Og vi kan selvfølgelig fjerne lyden derfra, der er ingen grund til at høre på den. Så nu kan vi lave en optagelse, der har en animeret baggrund, hvis det er det, vi vil. Der er også mulighed for at broadcast, det vil sige, at vi kan sende vores video her på toppen til Twitch, eller vi kan sende det til en live YouTube, hvis du har lyst til at lave det. Det er et utroligt enkelt program at arbejde med, og det kan næsten ikke blive nemmere. Så brug mit link hernede i bunden ind til programmet, så får jeg lidt reklame også for det. Og ellers, have en god dag.